Hej alle sammen igen. Nu skal vi til benserien. Det sværeste ved den her benserie, det er faktisk, at den går ret hurtigt. Den er ment som for at teste jer, om I kan lære hurtige ting, hurtige skift. I skal ikke lade jer slå ud, hvis at den virker svær, men lige så snart I prøver den i vandet et par gange, så er jeg sikker på, at den nok skal sidde der. Og i anledningen, så har jeg taget en hvid sok på min venstre hånd, og en skotskternet lang sok på min højre hånd, som illustrerer mit venstre ben og mit højre ben, ligesom de andre. Når jeg starter, så de første 6 takter at lave, det er lige en nedgravning. Men prøv at følge med, så bryder vi den op bagefter. Stop. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4. Leder elefant. Allerførst, vi står bare ganske almindeligt i vandet her. 5, 6, 7, 8. Ud på siden, til jeres højre side, højre arm frem. 1, 2. Venstre arm frem på 3, 4. Den skal være lige over vandoverfladen. Jeg gider ikke det der. Jeg gider heller ikke sådan noget her. Lige frem. 3, 4. Grav ned på 5, 6. Højre ben lige op. 7, 8. Og der skal vi virkelig op og vise bagsiden af venstre ben. Så 7, 8. På 1, 2. Der ligger I højre ben ned og bukker venstre ben. Så 1, 2. I kender godt positionen. 1, 2. Laver et skift på 3. Og igen 4. Og så på 5. Der strækker I venstre ben og bukker højre ben op til en bøjet position. Så 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. På 7, 8, der drejer I en kvart mod højre og lægger benet ned. Så den siger 7, 8. Jeg håber, I kan se, hvad jeg laver, hvis jeg nu laver den her vej. 1, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så langt, så godt. 7, 8. Sørg for, at I kommer en kvart rundt. Orienter jer nede i bassinet, der var I ligger. 7, 8. På 1, der trækker I sammen til en tok, ligesom når vi laver en kip. Siger 1, så strækker I benene lige op på 2. Og på 3, der lægger I jeres venstre ben strakt ud til siden, mens I tager jeres højre ben ned. Det er ligesom, at I faktisk kommer til at ligge i sådan en jeg ved ikke, hvad man kalder den. Venstre ben ud til siden, højre ben bukket. Med rumpen opad. Højre ben skal ligge i vandoverfladen, så at I faktisk ligger i en trekant oven på vandet. Sådan her, jeg ved ikke, om man kan se det. Sådan. Nogenlunde. Så 1, 2, 3, 4. På 5, der løfter I højre ben op i en sidefiskehale. Nu vender jeg mig om, men det er ikke fordi, I skal gøre det vand. Så altså 1, 2, 3, 4, og på 5. Højre ben op. 5, 6. På 7, der ligger I benet ned. Bagved jer, også i en bukkeben position. Kan I nogenlunde fornemme, at mit ben der ligger bagud. Så jeres hæl faktisk næsten rører ved jeres balle. Jeres højre hæl rører ved jeres højre balle. Lad os kalde det. Jeg håber, I er med så langt. Altså fra start, det var 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kvart, 7, 8. Sammen. 1, 2, 3, 4. Sidefiskehale. 5, 6. Højre hæl til højre balle. 7, 8. Når vi ligger her, så drejer vi en halv omgang. Så når vi har drejet 1, 2, 3, 4, 5, så rører vores venstre hæl også vores venstre balle, så vi nu ligger med 2 hæle på 2 baller. Jeg håber, det giver mening. Så altså
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Hvad vil du give mening her til? 5, 6. På 7, 8, der strækker I højre ben op og venstre ben ud til en sidefiskehale. Så 5, 6, 7, 8. Så gentager I bevægelsen fra før. Ned til kip. 1. Lige op. 2. Og venstre ben ned på vandet. Og højre ben trækker I ned foran jer. Så det bliver sådan en nedad. Vi skal nemlig ned og op med hovedet bagefter. I den sidste her, der er det vigtigt, at I løfter jer op, så I får et ordentligt hug ned på den. Stadig venstre ben ud til siden, lige ud til siden for lethedens skyld her til at starte med. Og højre ben, det skal nu lige ned foran jer. I skal faktisk lidt føle, at I tokker knæet ned i hovedet, uden I selvfølgelig rammer jer selv, ikke? Jeg prøver lige at lave den igennem igen, stille og roligt, og så tager vi en rigtig tempo bagefter. Så altså 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Op på benet. 5, 6. Ned til ballen. 7, 8. Drej en halv. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Op. 7, 8. Ned. 1, 2, 3. Vi prøver lige rigtig tempo det hele. Og så håber jeg, at I får den lært. Og 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3. Jeg ved godt, jeg glemte at dreje. Jeg håber, at det kan lade sig gøre. Og ellers bare klø på med det. Hvis ikke det lykkes, jamen, så bare gør det så godt I kan. Det skal nok blive godt.